Velkommen til. Bare følg med mig. Det er så her, jeg bor. Jeg hedder Jane og er 23 år gammel. Og til daglig der læser jeg medicin på Aalborg Universitet. Og det her det er mit køkken, hvor jeg bruger meget tid, fordi jeg er rigtig glad for både at lave mad og gøre rent og stå for alle de huslige derhjemme. Og jeg håber, du er en fyr, der er klar på at smage på lidt af hvert. Fordi lige for tiden, der er min hobby at lave stegte sild. Men hvis det ikke lige er dig, så tænker jeg godt, at vi kan finde noget andet, du kan smage på. Og noget andet, der er meget vigtigt for mig her i køkkenet, det er min 5-årsplan. Og det er en plan, jeg har lagt for de næste 5 år, og der skal ske mange ting. Vi skal i 2023, der skal jeg finde en partner, som jeg håber bliver dig. Så flytter vi sammen, smider prævention inden jul, og køber en bitte valp, der skal hedde Buster, og det er selvfølgelig en Bernersenden. I 2024, der bliver jeg gravid på Valentine's Day. Det betyder, at jeg har termin den 14.11.24. Så flytter vi et hus efter min bacheloreksamen. Så starter vi børneopsparingen, og så bliver vi selvfølgelig forlovet. Så i 25, der bliver vi gravid på min fødselsdag. Så betyder det, at jeg har termin den 21. januar 26. Så køber vi lige en bitte sejlbåd, sejler jorden rundt. Og det betyder så, at vi bliver gift på Bali. Og i 26, der bliver jeg igen gravid på Valentine's Day. Så har de fødselsdag samme dag, 14.11. Så køber vi en gård, sælger båden, så køber vi heste, kaniner og høns. Så fordi det tager lidt tid med de børn der, så adopterer vi lige et barn fra Kenya den 12.10. Og det er selvfølgelig på vores årsdag. Så starter jeg en gårdbageri ved siden af universitetet. Og i 27, der bliver jeg færdiguddannet læge, og så bliver vi lige gift igen på et slot, og det er selvfølgelig med hestene fra egen gård. Så hvis du er en fyr, der er sød og rar, og har en stor banan, så håber jeg, at du vil komme med på min 5-årsplan. Udover køkkenet, så er stuen nok mit hjerterum, og her kan jeg også godt lide at bruge en masse timer. Det gælder især her i sofaen, hvor jeg godt kan lide at sidde om søndagen og se en lille film på fjernsynet. For tiden der er min yndlingsfilm 50 Shades of Grey, og det kan jo godt være, det er en film, du normalt ikke lige ser, men derfor tænker jeg nu alligevel, at der er plads til dig lige her.